det her med at møde en borger på den værste dag i deres liv, så arbejde med dem i et par dage, og så se den måde, de vokser på, og den måde, de ligesom får troen tilbage på livet igen. Det er en helt speciel følelse. Man kan overhovedet ikke beskrive det.